og kattekilling kom heldigvis godt ned fra træet. Nu til de internationale nyheder. Situationen i det østlige Ukraine udvikler sig time for time. Dødstallene stiger. De pro-russiske styrker har indtaget adskillige regeringsbygninger, og det står rigtig grelt til. Vi har vores udenlandskorrespondent Pernille med, som står i Donetsk i Ukraine. Over til dig, Pernille. Jo tak. Jamen, jeg befinder mig lige nu i det allerøstligste Ukraine, hvor konflikten den i løbet af de sidste par dage bare er steget. Og hvordan forholder den amerikanske regering sig så til hele situationen? Mig og de andre hernede snakket med den russiske afdeling i USA, og de gør nu tropperne klar til at flyve ned med forstærkning. Hvordan forholder de lokale ukrainere sig så til situationen? Ja, tidligere i dag har vi været ude i det lokale område og finde en af de pro-russiske aktivister. Så spil båndet. Har du nogle følelser omkring den nuværende situation? Да, если осознать, det er ret nå. Har du ellers noget at sige til konflikten? Da, også lidt, lad os løsne, nå. Og hvilke konsekvenser har det så for dig? Lad os. Tak skal du have. Tak for det. Og nu til sporten.